online hundetræning. Et abonnement på online hundetræning har aldrig været så nemt, det er nu. Og oven i købet, så giver jeg nu 70%. Du skal bare bruge koden, der hedder SPAR, altså SPAR, og så 70. SPAR 70, sådan lige efter hinanden. Du skal ikke lave nogen mellemrum. Så får du automatisk, når du tilmelder dig som ny kunde, på 1 måned, 3 måneder, 6 måneder, 12 måneder, det er helt op til dig selv, så får du 70%. Og det gør du i resten af oktober 2020. Og hvad får man derinde? Prøv at høre, vi er Danmarks største online hundetræning, og det er vi, fordi vi har over 34 kurser derinde. Vi har over 400 lektioner. 400 plus er der lige nu på vej til 500. Du kan følge valg fra, den er 8 uger gammel, og så frem, hvad skal jeg gøre? Du har fået en hund, der er aggressiv eller sur mod andre hunde. Hvad skal jeg gøre? Du har fået en hund, som bare er lifelalleglad, og bare hopper, danser og springer. Hvad skal jeg gøre? Prøv at, uanset hvad du har af udfordring, så ligger det derinde. Og så har vi de 6 basale øvelser, som er så vanvittige, hvor vi træner efter metoden Reason, som du kan læse meget mere om inde på vores side. Men nu vil jeg gå en tur sammen med lille Vilma her, og så vil jeg hygge mig. Og det her, det handlede jo rent faktisk om, at vores medarbejdere gik fuldstændig kok og mok over en lægeopringning, som jeg havde fået, hvor det var, at jeg har cancer, og det er gået rigtig, rigtig godt. Og det sagde de bare, at det skal bare fejres. Og det vil de bare gerne fejre med det her. Så det er ikke min idé, det er faktisk vores medarbejderes idé. Og så tænkte jeg, okay, det skal de sgu have lov til. Det har vi aldrig givet før så meget, men det gør vi. Så jeg glæder mig til at se jer derinde. Så går jeg ud og hygger mig med Vilma. Vi ses. Kom, skat. Ja, det var godt.